En 3D-printer benytter sig af en række forskellige processer, som skal foregå samtidig for at bygge et print op. Det hele starter med materialet, som bliver kaldt filament, som kommer på en rulle, som den I ser ved siden af printeren. Denne rulle er en lang tråd af plastik, som printeren kan trække ind og bruge til printet. Den næste del i sektionen er det, vi kalder extruderen, hvis arbejde det er at skubbe filamentet videre i processen. Selve extruderen består af en elektrisk motor, som er meget præcis i sine bevægelser, og et tandhjul, som griber fat i filamentet. Mange printere vil have et rør ligesom det I ser her, som guider filamentet til den næste del i leddet. Den del hedder printhovedet, hvis job det er at varme filamentet op og sørge for, at det kommer ned på pladen. Printhovedet består af 3 kritiske dele. Den første er blæseren, der sidder på siden af printhovedet og køler plastikken ned, efter det har forladt hovedet. Den anden del er varmeblokken, som er den del, som bliver varm og dermed smelter filamentet. Den tredje og sidste del er dyssen, som er det allersidste sted, filamentet er i kontakt med hovedet, inden det bliver lagt ned på pladen. Det er der plastikken bliver trykket sammen og ledt ud af det meget lille hul i bunden på ca. 0,4 mm. Der vil ikke blive meget 3D-print ud af det, hvis det kun var de ting, jeg lige har beskrevet, som fandt sted under et 3D-print. For at plastikken kan danne et færdigt print, skal det lægges ned i meget præcise mængder og det helt rigtige sted. Til at gøre det bruges der flere af den samme motor som beskrevet før til at flytte rundt på pladen og hovedet i alle 3 akser. På den model vi ser her, der er det printpladen, som bevæger sig frem og tilbage i y-aksen, printhovedet, som bevæger sig fra side til side i x-aksen, og til sidst også op af z-aksen. Printeren bevæger x- og y-aksen rundt for at danne det første lag i printet. Når det er helt færdigt, flytter z-aksen sig lidt opad, og x- og y-akserne gør den helt samme ting igen. Det her fortsætter indtil den har bevæget sig hele vejen op af printet, og den dermed er færdig. Hvis man ser det hele ske i en timelapse, kan man se hvordan det fungerer med lag oven på lag.